kære Norge, født fri, tager godt imod den. Den er der for at gøre op med æreskulturen, med undertrykkelseskulturen. Den er der for at kæmpe for dine døtre, dine mødre. Og den er der for at opløse vores medsøstre om deres medfødterrettigheder. Tag godt imod den. Sara Omar fra Danmark. Hej.